Når storken kommer, er verden i orden igen. Det er altid en stor glæde at se storken. Den hører til på landet. Den hører til herude, hvor der er plads og højt til himlen. Hvor den kan gå efter en plov og gå forum. Derfor var den uge en god uge. Vi har set adskillige storkeflokke, op til 14-16 eksemplarer. Desværre var det ungfugle, der endnu ikke er kønsmodende. Men nu er storken kommet tilbage til Smedager igen. Den sønderjyske stork, vores stork. Med en ny partner denne gang. Tilsyneladende den gamle hanstork blev en forelsket syd for grænsen. Hunstorken i Smedager har derfor fundet sig en ny partner og taget ham direkte med. Nu kan vi håbe på unger i den sønderjyske rede igen. Optagelse, lyd, tekst, indtaling, grafik, idé og upload. Erik Petersen. Yeah.
Thank you.